Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi noget Unvaulted i squats, fordi det kom tilbage igen. Og den gang der er det faktisk godt, modsætning til sidst. I sidste gang, der var det sådan, at der var også mange af de normale våben med, som er det normale game mode. Det er det ikke den her gang. Så nu er det kun våben, som faktisk er Unvaulted. Altså som er vaulted, hedder det. Så det er for eksempel Drumgun. Det er nok den væsentligste, det er den vi bruger mest, tror jeg. Den er mega skæg. Også irriterende, men den er også sjov. Så er der den der lille SMG, som man kan holde i bunden med. Og LMG'en er også tilbage. Den er så ikke så sjov, men ja, den er der. Og Bolt'en er tilbage, og Heavy Shotgun og Double Barrel og sådan lidt forskelligt. Det er mega hyggeligt. Og det spiller vi først sammen med Bimse og Zack. Og Fondak også. Og så bagefter så spiller vi sådan lidt med Nufi og Isco og så også ja, Zack igen. Nu er det sådan, at i morgen må det være, der kommer Season 8. Og mange af jer har nok klaret de der challenges, så I får Battle Pass gratis. Og hvis I har det, så har jeg lidt ekstra V-Bucks til gode. Og med dem, der kunne I købe et skin i en item shop. Det kan være, der kommer noget fedt noget til Season 8. Og hvis I har lyst til at købe et skin, så må I gerne bruge min kode. Det er bare kønne. I trykker hernede i højre hjørne. Og kønne og trykker accept. Det er bare, ved du, det er dobbelt. Altså, det er virkelig dårlig game mode for mig, for jeg er en S-kriger. Nej, det er du bare. Ja. Altså, er det kun... Skal lære noget her, ikke? Du skal lære at komme frem af i den her verden her. Ligesom jeg skal lære at komme lidt tilbage. Hvad hedder det? Overhovedet det er faktisk det er lige et game for dig, Kevin. Yes. Hvad hedder det? Det er bare dobbelt V. Er det kun unvaulted våben, eller er det også normalt våben? Det er kun unvaulted. Ja, du skal være med bare headshot mig 3 gange i træk på den der. Han er altså best, det siger jeg til jer. En nok, Zipline. Kom igen, mate. En mere derop. Han er død. Let's go! Ej, det er mimi. Det er snipt. Det er en skud, der er nok mig. Åh, oh, rocker launch i person! Bård, jeg kommer for nok. Nej, okay, jeg kommer ikke. Hvad er din åndsbold? Jeg kunne. Det var for Zipline af. Nej, hvorfor gør sådan noget mod mig? Jeg havde ham endda. Og så skød I mig bare ned. Jeg havde ham der også, jeg kommer og hjælpe dig, og så fanden, hvem er det, der har en RPG, der ikke kan styre det? Det var for, så, hvad hedder det, Zipline, så fyrede den bare afsted, og så byggede I sig op i den, der lidt uheldigt. Jeg er også bare med i shotgun-band nu. Bare mig, der ikke er med i shotgun-band. I gør sgu den ilderne, eller problem for dem der. Åh, jeg fliser den, den væk. Så gør skin der afsted i skjotter. Han er bare dø. Kommer du bare helt, de slås, og så kommer der bare et helt squat bare imod dem. De må føle sig så virkelig. Kommer Rush. Lad nu være med det, jeg vil sgu lave for helvede, Bimse. Jeg må sgu lige fra dig, der var en der. Det er lidt for. Wow. Godt. Han skal ned om det. Han ved det ikke endnu, men han skal bare ned. Ja, der er to. Han skal bare ned væk to. Den røg ned. Hvorfor døde ingen af dem der? Jeg ved det faktisk ikke. Luk mig nu ind, mate. Vent, jeg bliver læser. What the hell? Var det ham, der læser mig? Hvor er han? Han er ikke for sjov. Der er en nede i dem. så kører vi emote, Åh, det er dum. Jeg kommer ind til Henrik. Bimse, det er jo sgu det forkerte emote, det der. Sådan der. Så er det Bimse, lige skal show off og begynde at flås i stedet for. Det var en fejl, den nej, det var ikke. Ja, en fejl. Oh my god. Okay, meget XP take her. 2200. Jeg kommer ned. Jeg kommer ned. Jeg har fundet godt stået til gemmeleje. Der er en, der er helt oppe i toppen. Okay, kønner herinde. Er vi allerede? Vi tager et hold herover og et andet hold derover. Okay, vent, jeg går her. Og så kast. Der er nogen, der skyder. Hvorhen? En er det ikke. Der er nogen, der skyder. Det er godt op fra Polar. Det er ikke under. Det kan være lidt sjovt. Ah! Har du genfart? Nej, der var en, der døde af fall damage på poler. Yes. Okay. Så er der bare en, der så fire min bygning. Super. En op. Hvad mener du? Han er laseret, ham. Det er min nade. Never mind. Det er stadig min nade står. Ba-ba-ba-ba-ba-ba. Ja. Hvad fanden er det? Amen.
mod shit. Prøv at høre det her. Det er da en helikopterfight, det er da helt sikkert. No. What? Oh, der var langt noget. What the hell? Jeg tror, jeg kunne gribe mig selv. And pøster. Drenge, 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 drenge. Wow. Åh, oh, hvor dårlig han var til fyrst. Det var rigtig dårligt. Ja, men altså, overvej, hvad fanden laver Fondok? Og han har ikke stået FK. Hvad er det? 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 Og han kan bare bane det så hårdt. Jeg kan ikke huske, hvad de synger. Hallo. Ikke nok, da. Hold op. Han var lidt irriterende. Han begyndte at skyde efter mig, det kunne jeg ikke lide. Åh! Ej, okay, der var en tredje mand. Ej, det var lidt nederen, der. Bare stik den. I'm sticking it. Selvom de er over, stille mig. Sådan ish, der. I'm sticking it. Ej, det er nederen. Wow. Jeg er lige kommet op. Ja, det er rigtig uheldigt. Hvor er de trætte. Der er en. Det er under mig, ja. Ush. Nice. Han har en drømgun, hører han, ikke? Åh, der er en mad. Nej, se! Det er den der meme. Den ja, der meme, hvor skolen. De ja. Synger, og så er der mange. Der. De synger, og så er der mange. Uf. Der er mange, som kigger lige her. Jeg se på det der, det er helt sikkert. Det er ligesom Fondox Calls, de er rigtig gode. Der er bare hernede. Ja, men det er en fed snemand, der står foran. Nej, nu har du ødelagt den. Rundsbold. Så. Godt, Kølle. Ja, men min shotgun-skud skadede kun. Den skadede ikke så meget, hvad jeg havde regnet med. Jeg fik sådan foreslået en af Sakis gamle Fortnite-video i dag, ikke? Så jeg lige sådan lidt starten af den. Og så så Fondok, eller Sak han sagde, at der er nogen herover. Og så sagde Fondok, det går nok et dårligt call. Og så siden det. Det var Fondok, der ikke kom ud af kortet. Hold svæk. Det er en B, det her. Det er noget lort. Ja. Det er ikke det bedst. LMG, ikke? I. Hvordan lige lade være med det der, tak? Han jigger. Look mig ind, mate. Wow. Utroligt. Han knocked den ene fodboldskin. Absolut lukkig sniped. Der er en, jeg føster bare med. Yes. Det var en rigtig lige vold. Nå, okay. De findes sgu stadigvæk. Ja, der kan du faktisk blive sniped i ryggen i det her game. Ikke nu, men tak for at jinx mig, kønne. NP. Men der er snemænd inde i... Åh, oh, der bliver bålet. Der er en lige herude foran mig. Jeg er okay. Simpelthen i en bedfight nu. Jeg ved ikke, om der er mange her, men der er en nok. Et snipt. Og lige det først, jeg kan få det liv. Han gik ned og med. Indes. Han er ved. Vi skal indes. Han er ved 3 gange. Det er DK Jens! Det er klart, det med DK Jens! Det skal vi ikke indes. Jo, vi skal. LOL. Skal vi indes. Åh, oh, jeg ramte 3! Wait. Min købler virker ikke. Min købler virker igen. Der er nogen tid. Der er en ved han. Men lander ham den over, sådan noget. En nok. Nok. Ham den sidste smuttet. Awww. Det gad de ikke være en del af. Den der man agreement, det er ikke noget, de kender til. En, der er nok, den får en åbning. Var det jer, der snapper? Jeg sætter C4 foran der. Der sidder nogen nede nordvest og snapper. Ja. Ja. Det kan godt være, de risser derinde. Ja, men de har sat C4 foran døren. Ja. Skyder det, det bliver lidt... Nej, what? Det virker ikke, det her. En, der. Har vi noget... Han har en... Nej, det er der, han er på GPM, eller hvad? Han står lige foran. Jeg har en trap. Nej. Og 3, 2, 1, go! Mode. Sådan der. Da.
det ikke dejligt her også på din side, Bimse? Også bruge den her i mål en gang imellem. Finder mig som hjemme. Har han lort? Ja, han lort var streg med på. Han har en dobbelt barrel, han har. Lololololololo. Klotcher jeg lige mit HP, altså. Det bliver også. Han er kønner indes, han får allerede de alle sammen. Ja, ja, ja. Vel, hvor kommer han fra? Wow, jeg low boys. Hvor er du henne? Suck my daddy! Og du der, suck his daddy! Der er fire på bjerget. But fucking hell, kønne. Det var ikke mig, men hun er på bjerget. Det var mig. Og dig? No, wow. Wow! Der var langt ned. Noget gribe fat. Wait, de går også ned under. Det er en nok. Hvor fuck er de på mig? Ikke på mig. Intet HP. Kønne mand, du dør hele tiden. Ja, jeg skal ikke se. Hvad fanden er han? Jeg kommer ind, Des. En kæmpe bot, der lige pludselig kommer i ryggen på mig. Jeg har ikke set ham. Ja, han var alene. Dobbelt barol. Hvor fanden har han været henne? Men han var stået og gemt sig ned under. Wow. Faldt du ned igen, eller? Ej, hvad? Igen kunne jeg ikke falde ned før. Er du ned lige før? Det sagde du var langt ned. Nej, jeg gjorde ikke. jeg læser den ene, så blev jeg sniped. What the hell? Jeg troede, det der var Nufi. Jamen, jeg faldt ned. Nå, du faldt ned og død. Nå, okay, det var ham, der var sniped mig. What the hell? Kønne mand, du skal ikke sige sådan noget, så skal jeg. Du skal da være med at sidde og grine, når du selv bliver nakket af en bot bagfra. Jeg tænkte det. Det var da jeg var ikke faldet ned. Og så gik det 2 sekunder, og så røg jeg bare ned fra Clock Tower. Se mig, jeg hænger. En kiste her. Jeg chiller her. Okay, fint, så kom og tag den til. Kom ind. Hvordan skal jeg nogensinde komme ind, når jeg kun har 50 skud? Jeg kan godt lide ziplinen. Yeet. Whip. Helvede, hvor du hygger. Jeg grabber så ind. Han er laser, ham her. Pussy, han er nok. Jeg har ikke nogen match. Folk har 2 end. Det er Rizzo, om det er den ene. Det kom igen. Så kan jeg skynde og dræbe ham. Ja, sådan der. Dygtig til Saki. Der er en rigtig lov i mig. Kommer han, Sven. Jeg går indes med den her pistol. Det var dårligt. Oh, der er en over pump. What the hell? Han vil med at dø igen. Men altså, jeg ved sgu ikke, hvor folk er henne. Gider du finish ham der? Du kan få noget liv og nogle mats. Og eventuelt bedre våben. Ja, der er en god idé. En LMG og en gun. Byg os, kønne! Byg os! Yes. I'm building. Sådan. Jeg har kæft, en... Kæft, det er teamwork, det her. Jeg har noget til dig, Saki. Her. Giv mig det. Syg, mate. Nok er det en. Hvor fuck er han? Fuck, kæmpe læs. Jeg aner ikke, hvor folk er hen. Nej, jeg ved ikke, jeg blev læst, men jeg ved ikke, hvorfra. En helt anden på broken også. Står med en sniper. 2 mand inde. Ja. En med 10 HP inde. En ice trap. Nu er jeg iset til. Oh no. Lad nu være med at dræbe mig. Det er fan. Hjælp! Ja, du er lidt langt væk. Kønne! Jamen, du er lidt langt væk. Kønne, hjælp ham! Jamen, han er jo død, men jeg er på vej derovre. Jamen, der er også 3 mand på mig, det er faktisk noget lort, der. Ja. Han har en LMG, og han... Okay, den der rammer overhovedet ikke. Jeg er ikke på afstand. Nej, jeg kan den der. Hvad var den der ice trap irriterende? Kønne, jeg tror ikke, du tør gå ind i den igen. Prøv at bait. Skal jeg lige have det her is også væk først? Nej! Du skal gøre det med isen. Det kan jeg sgu ikke. Jo. Jeg tror ikke, du tør. Ej, kønne, så er det lige meget. Så gider jeg ikke se det. Smadrer den. Og der er den fucking væk. Okay, kønne. Prøv lige at gå til højre. Højre? Den har jeg. Ja, jeg lover, du ikke dør. Højre. Og en shot, højre. Du skal ud af derfra. Der. Bum. Jeg lover, du ikke dør. Se, der er også lige noget liv til dig. Og så går du ind. Nej. Så går du ind til højre af første dør. Stol på mig. Du skal bare gå derind. Jeg lover, du ikke dør. Trap. Kønne. En ice trap. Det er en af mig. Indies! Jamen, den kommer nu. Absurd løse. Down, down. Går de bare ud? En ramp. Han er på dig, ikke dig. Han er rundt ud. Han er nok. Det var ikke at gå under. Kæmpe, fuck.
Jeg bliver laseret hernede i Gynne, hvis Amar. Der vil hjælpe mig. Amar. Amar. Han er laseret, han prøver at skynde. Han er nok. Så er der en over, så. Knap hende. Lige reload min våben. Han er hos mig. Ej, sagde I. Hvorfor døde han ikke det der? Jeg pumper ham lige ansigtet lige bagved ham. Han giver mig kun 70. Ej, det var i fødderne. I'm getting in. The bodies. Oh shit! Han var ikke bare for at springe sig selv i luften om det her. Han gav ikke fuck det. Det var suicide bomber. Who you dead? I am still alive! No, no! Oh, you dead! Bimsen havde været rigtig stolt af dig lige nu, sagde jeg. Bimsen havde været så møghamrende stolt lige nu. Boys, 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 det siger, boom, boom, bam. Jeg bridger ind over dem og kommer ned med mit dyn. Jeg har 3-1 drumguns, det er det, jeg har. Nu kunne jeg ikke andet. Jeg har mit dynamit. Han havde sit liv, ham der. Prøv også. Han er ramt. Skift drumgun action. Kom igen, min ven. Loser dance ham. Bang. Hvad er hæk, der bliver fightet? Oh shit. I'm back, I'm gone. En knocked. Men hvad er det her fra? En ram 110, ja. Der er en bag træet også. Ja, han ram 110, har man bag træet. Jeg skal op igen så. Oj, Luffy boy vil indlæse, men der er en trap. Luffy boy er ligeglad. Jeg giver ikke fuck for traps. Fik mig om det. Nej, kom, open up. Open up, FBI. FBI, open up. Det er ham, hvis du kredser den. Jeg har FBI, open up! Det var den sidste, det der. 3, 2, 1, fuck. Jeg healer dig med ud. Jeg har 4 spectators, boys. Sådan. Oh my god, jeg har fået det her tykke hamster som backlink. Det er noget mærkeligt noget at kalde Saki, men det er faktisk... jeg synes, at jeg har fået Nubi som backlink. Fuck dig. Og ham der var en blæ. Han har en MMG. Oh, jo. Oh, der er en mere. Oh, han død. Nice. Bagfra. Bagfra. Der er en, jeg ikke lander i træ. Chef, der er en, der har C4. Jeg lander i træ og kaster C4. Ja, jeg overvejer godt præcis. Jeg blev sniped lige der lande. Der er nok i det. Oh my god, destroyed. Getting in. Han er laseret. Ej, hvor er det for sent. Der er to, mand. Nej, der er en. Han er... Ui! Fuck, okay, kønne. Det er et headshot. Vent, Mads blev radieret til din krop nu. Ja, yeah, ja. Yeah. Kæft for nice. Han er inde i den box. Get in! In this. Okay, open box. Han nok. Peps, det er jo fint nok. Der sidder nogle flere bowler her lige nede under. Yes. To mand. Er I klar til at get in? FBI, open up, motherfucker! Den ene er oppe, men... Oh shit, jeg bliver læst af ham oppe nu. Tog dig. Kønne, var ikke klar. Baba. Okay, der er flere hernede. Kønne er klar nu. Ja, ja, ja. Der er flere. Oh fuck. De er spurgt på siden af. Nej. Ja, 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 ja. Jo. Lige sæt den væk her. Der havde lige regnet med, at vi alle tre var der. Det er stærkt klodset, Kønne. Vent, bliver du også reset, Saki? Jeg reset om nu. Jeg trykkede bare sådan i midten, men jeg tror, det er Benufi. Ja, det er godt, mand. Jeg vil ind og starte en krig med dem, men... Vi har bare ikke noget, der kan skyde langt, udover Kønne. Jeg har en snipper, det er det ens. En nok derovre, en nok. Sådan, nice. Tryk det! Tryk! Bare jeg tror, at det var ham med RPG'en, du nokkede. Det kan godt være, han har sendt før. Ja. Åh, den ene er low. Rød er low. Han er nok. Han er low, dude. Ind lige under mig. Den sidste. Default buddy. Ja, mini er lige, så kan vi pickaxe.
Okay. No man, han har en grappler. Kan du få dig lige noget liv, så? Dræb de andre. Ja, jamen, jeg er i gang. Bye. Du fik ikke noget liv af ham der. Hvad er ham der? Hvad er det, du prøver at sige? Kvinde blev bare overrasket over, at han stod med en RPG, tror jeg. Han ville vælge sådan en RPG. Han var så let på at gå selv. Han nåede det bare ikke. Ej, jeg nåede ikke helt dansk.